Og action. Og goddag igen. Det er reporter John Olsen fra Morgen på TV med en spændende video, med, der hedder Fede John har købt julemad. Og jeg lige kommer ind ad døren her fra Netto. Der er mega lang kø. Tre poser ude foran døren. Jeg fik fløjet med de her mikrodroner i går i min stue. Og jeg er ved at træne, og man flyver i cirkler. Men vi skal lige pakke vores gode julemad ud. Og det er den 23. december. Min laptop passerer desværre til reparation. Og jeg har ikke hørt et ord, det 14 dage siden. Så jeg håber, jeg får den igen. Og har vi julemad. Det er ikke hemmeligt, hvor jeg bor, men jeg prøver så ikke lige frem filme det hele. Så har vi på julemad nu for i år. Og jeg skal have lukket hoveddøren her. Så, og låsen på, og slåen på, og god jul. Ikke hemmeligt, hvor jeg bor, men jeg prøver ikke lige frem filme udsigten ud af hoveddøren. Og jeg er muligt sindssygt mennesker, men jeg har købt det her sådan en lille tripod her, som jeg lige vil skrue på her. Så det vil jeg lige gøre. Jeg skal have min trøje af her. Faktisk, jeg ved ikke om jeg fik bestilt et ekstra til det, sådan en pistolhåndtas tripod. Og man er jo ikke god med det på gaden, fordi det ligner et eller andet skydevåben. Eller kan ikke ligne et pistolhåndtag. Og jeg går forbi Marienborg. Statsministerboligen er halvanden kilometer herfra, så jeg vil ikke gå forbi der. Men hvor er sådan noget lignende her. Jeg ved ikke, om jeg kom lidt højere eller ned. Ja, men må jeg være lige sådan her for nu. Ja, det er nok lidt højt. Og det er for lavt. Så det kan man ikke. Enten for højt eller for lavt. Men lad os få pakket lidt gode. Jeg skal lige have den her trøje her. Så gummisko. Og jeg fik handlet for 170 kroner i Netto. Og det bliver altså en masse usundt, og jeg er bøjtefed i forvejen, så jeg rykker lige kameraet lidt den vej, så man ikke lige får meget af min mave med. Men jeg har simpelthen købt nogle store Big Slots taffelchips. 15 kroner, det er jo billigt. Så jeg har købt to taffelchips. Men det må altså også være noget til nytår. Så var der også en osterreje for 15 kroner. Jeg kunne ikke finde nogen, men så måtte jeg gå hjemme og få det nogle gode, der er 2 for 45 kroner. Men jeg synes, at jeg skulle have nogle pebernødder i år, så det vil jeg lave en skål nu. Så har vi en juleskål her. Jeg har faktisk juleskål. Jeg har sådan en nissemand på. Ja, det gider jeg ikke at tage alt det herfra, men jeg har også julepynt. Og et muligt. Så. Men vi straks smage en jødekage. Men jeg er ikke jøde, men det går nok, at jeg spiser. Så
Og der har simpelthen nogle gode jødekager. Så der er sådan noget her. Og pebernødder. Det er sådan noget hjemmebagt økologisk for hjemme, så det smager fint. Så lader vi lige op i skabet her. Og nogle menutips til åben. Og kiks til 5. Okay. Og appelsinen til kroget. Og kanelgifler. Kun usund mad, men jeg kan ikke, jeg har ikke købt lakridser. Det er okay, ikke kogle med, og så har jeg købt en kernet mælk. Og så har jeg rygsækken proppet her. Men det var meningen, min gamle mor og snøfler. Jeg vil lige spise en enkelt af her. Det er jo dejligt. Masser af gode vitaminer i. Så de tager ikke mere. Det var vist lige i køleskabet. Mandariner. Eller clementiner. Jeg købte Deepmix. 2 Deepmix. Og creme fraiche til chipsene laver jeg i morgen, tror jeg. Og 4 mælk. Og der er en smule 2 liter cola. Det må vi til morgen cola ind her. Det er til julen. Jeg har også købt 2 ananas vand. Så jeg kan godt lide de her ananas sodavand. Det var også det hele for i år. Men nu har jeg så også bare lidt til julen. Og jeg vil drøne en ananas i fryseren. Og den skal op ind i en halv time, det kan jeg huske. Og de her mælk er selvfølgelig på køl her. Stablet op her. Og lidt rest, så der skulle være rigtig mælk til på lørdag og søndag. Julen er over, der er 6 liter nu, så det er godt nok. Og sodavand. Men jeg vil stoppe den her kedelige video og sætte de her ting på plads her. Og det er min julemad. Og jeg vil tage mig et glas mælk. Ja, rygemælk. Og det er her. Men jeg har glemt at købe modil, hvad det er. Jeg har simpelthen glemt at købe noget til jul i morgen. Jeg har julemodister. Det var 10 kroner stykke på Netto. Jeg tror simpelthen, at vi skal tage den op her. Ellers så er det nødt til i morgen. Så, jeg har julemodister og brug sov for hjemme. Og 10 minutter, det er en lang video. Men 23. december, og jeg har handlet julemad. Og jeg vil simpelthen sætte mit taske på plads. Og så vil jeg gå online og spille. Og må jeg huske at flyve lidt drone i stuen. Og nu har jeg brugt så mange penge på det her. Og det har virkelig været dyrt. Det er også at købe reservedele til og batterier. Og mere batterier her. Så det er bare alt for mange. Jeg skal ikke bruge den her. Store her, der er defekt, koster den 700 kroner. Og den her har jeg brugt over 500 kroner på. Lille fly her, og det virker aldrig nogensinde. Og jeg har masser af flere tusind kroner reservedele.
Og det er ikke sådan noget, man bruger til rigtig toner. Det er sådan nogle legetøjsdrone-reservedele. Men lidt kan jeg bruge. Har en smule værktøj, jeg kan bruge til rigtig droner. Men ved du hvad, jeg tror simpelthen lige pakke færdig. Og god jul til alle sammen.